Ja, okay, det er den pætte, der er tilbage. Og vi skal Kommer der til at være lyd på? Ja. Okay. Vi laver rundvisning af det her hus her. Ja. Det er mit hus, som I kan se. Det er mit navn. Ja. Det er meget fint. Så går vi lige ind. Vi har sådan nogle ting her. Jeg ved ikke helt hvad det er, men det ser fedt nok ud. Så har vi kister. Alle mulige, ja, sådan noget privat ting, sådan høst og træting og alle mulige random. Og så har vi en står der. Og ender chest og alt det her og ovne og farm. Og den dårligste trap det er den der, men det er ikke den vi lige skal op i her fra start af. Så ham anden der, han kan godt komme ned, hvis han vil. Og mindre hvis han skal lige herned. Den der trappe er dog lidt bedre, men slår hele tiden hovedet i loftet, eller hvad man kalder det. Ja, loft. Loft. Her har vi så guldrødsfarm. Men jeg fjerner altså lige et ekstra lag af hvad du hedder det der jord. Ja, okay. Her har vi guldrødsfarm og en kartoffel. Og så en masse træer. En kartoffel. Ja, der er faktisk kun en kartoffel. Jeg vil ikke dø, så lad være. Og så har vi sådan en masse lys her. Det ser rigtig fedt ud, når der er mørkt. Ja, så hvis vi så går op, Tue, hvor er du? Jamen jeg er lige her. Så. Kom, så går vi herop. Er I med? Ja, det kan jeg godt lige foran til din celle. Prøv lige at skrive D i chatten. Nej? Ja. Thorsten, han er rigtig god til at beatbox. Her. Du har talent, det er helt vildt. Altså, der er ikke sådan... Altså, det er lidt nederen at komme op af her, når man er oppe i toppen af trappen. Ja, bare lige komme op. Tak. Du har simpelthen 4 enchanting tables. Ja, er du helt deroppe? Nå, men vi er ikke færdige med indretningen, så... Ja. Kom lige herned igen. Kom lige. Okay, der. Vi skal bare her. Her. Kom. Kom af. Ja. Okay, så kan vi lige gå herud, hvis det er, man vil det. Ja, det er meget smart. Så kan vi nyde udsigten og drikke en kop kaffe. Vent, og herhenne, så kan man lige hoppe ned og slå sig. Som man så ikke gør. Hvor er du? Okay, jeg er inde i huset igen. Heroppe, det er det samme. Der er ikke indrettet endnu. Jeg er ikke færdig med huset endnu. Okay. Så kommer vi op til mit sygehus, eller sygerum, hvor jeg kan opgradere. Her. Som er rimelig nederen at komme op af. Ja. Eller op i. Jeps. Det er lidt trip. Og så er der lidt blade her og lidt fakler. Endnu værre. Så tager noget at spise. What? Penny! What? Har han kun 2 HP? Ja, nej, jeg skadede ham ned på 0 HP, og så slog ham en gang. Wow. Rip. Nå, men det var alt for den her gang, og det var mit hus. Hvis I kunne lide det, så... Eller hvis I kunne lide det, så smid et like. Ses. Det er helt vildt grimt. Det var inspireret af en, der hedder Bobby et eller andet, som er pro.